Jeg hedder Inger Odgaard, og jeg er billedhugger. I min adventskrans har jeg valgt at blive i det univers, jeg også arbejder i som kunstner. Jeg strikker min kunst, og jeg har strikket de her små bobler. Og efterfølgende har jeg bearbejdet dem med forskellige materialer. Og for hvert nyt materiale, de har fået på, har de ligesom fået et nyt skin, et nyt lag hud, som er med til at og indkapsle den sarte struktur, som de jo er inderst inde. Altså, så det bliver en slags fossil-lignende ting, og som minder mig om snebolle eller blomsterknopper. Det kunne også være små poser, som indeholder håb om en ny begyndelse.